Klinik Bavngård er en lille klinik, hvor vi har mange forskellige behandlingsformer. Vi har blandt andet akupunktur og zoneterapi, hypnose, massage, hypnoterapi og kraniosakral. Det gør, at vi kan kombinere behandlingerne og lave lige præcis det, som du har behov for i forhold til de problemer, som du kommer med. Hypnose er en behandlingsform, hvor vi bruger hypnoterapien til at gå ind og behandle folks tanke- og handlemønstre til at få løst op for de problematikker og de traumer, som folk har. Akupunktur er en gammel kinesisk behandlingsform, hvor man kan afhjælpe kroniske sygdomme, smerter, stress, afhængighed og mange andre ting, både fysiske og psykiske lidelser. Det er en behandlingsform, hvor der er tilskud fra Sygesikringen Danmark. Behandling af børn er en kombination af zoneterapi og kraniosakral. Børnene kan behandles mod uro og forstoppelse, kolik og mange andre ting. Og det handler om, at børnene skal føle sig trygge og godt tilpas.